Jeg tror, det er mig, der står der i baggrunden. Nej, ja, det er det. Jamen, mit navn er Birte Bakke, og jeg har så fået ideen og startet foreningen Zanzibar ved, at jeg som 50-årig var i Tanzania og besteg Kilimanjaro og på safari, og så blev jeg så fascineret af det fantastiske land og alle de muligheder, der var dernede. Så jeg tænkte, at jeg måtte tilbage og gøre et eller andet. Og det blev så af omvej børnehjemmet, Usa River Børnehus, som så med en støtteforening herhjemme, som jeg arrangerede og fik samlet midler ind til, og så har det så udviklet sig til, vi har igennem mange år, 10-15 år, haft 30 børn boende, haft 3 danske frivillige dernede ad gangen til at hjælpe til at snakke engelsk med børnene og lege med dem og hjælpe dem og trøste dem og alt muligt andet. Og vi har haft op til 10 ansatte, og det har kørt for private midler, vi har indsamlet i Danmark, alt sammen. Og så efterhånden, så var det, børnene blev store, nogle tog videre på uddannelse eller flyttede og begyndte at arbejde, og så stod vi ligesom ved en skillevej, og enten så skulle vi have nogle nye børn ind, eller så skulle vi udvide os og åbne os mod landsbyen, så vi for de penge, vi samlede ind, kunne hjælpe flere mennesker. Og vi valgte så det sidste. Og i dag har vi kontakt til en 500-700 unge mennesker i Usa River, som byen hedder, som vi hjælper med uddannelse, og det er alt muligt fra engelskundervisning til seksualoplysning, til hvordan man starter en virksomhed, og nogle praktiske fag, og sportsforening har vi, og alt muligt andet. Og det hele det kører meget demokratisk. Bliver valgt en bestyrelse, og de går meget op i, at det foregår på den måde. Og det i sig selv er jo en stor ting, at få demokratiet ind på den måde der, så det går vi meget op i. Og så har vi, efter vi er begyndt at lave alle de her ting med sportsforening og undervisning, så har vi fået Danida-støtte. Vi har lavet nogle projekter, som Danida har valgt at støtte, og det anser vi som en absolut blåstempling af vores arbejde, fordi de giver absolut ikke penge ud til højre og venstre, skulle jeg hilse at sige. Og så er vi tilbage igen i som de bor, ikke? Og det der, det er et hul i jorden. Det er tanzanite-minerne. De er lukket i dag. Tanzanite, det er en lyseblå halvædelsten, som blev gravet op af jorden i nogle miner, der ligger nogle 20-30 km fra Usa River. Det er det eneste sted i verden, hvor de sten var. Og der var jo en masse lykkeriddere fra hele Tanzania, der kom, unge mænd, der kom og var minearbejdere. Og der var ingen sikkerhedsforanstaltninger. Har I læst Jakob Ejerbos bøger? Jeg har set den, jeg gang med læst den. Ja, der er et kapitel om de miner der, ganske forfærdeligt. Hvor de havde små drenge, i stedet for en pipfugl i et bur, så havde de små drenge, der gik forrest, ikke? Altså, ja, man tager sig til hovedet. Ja. Men når så de der unge fyre, de kom op i levende live, så tog de til Usa River og gik på bar og glædede sig over, at de havde både penge på lommen og havde overlevet. Og så var en masse prostitution. Og det var så en af grundene til, at der var så mange gadebørn i Usa River. Fordi der kom en hel del børn ud af det liv der. Og det er dengang, de fik det der daglige måltid med. Hus. Ja, det var det første hus. Det er jo flot. Så op ovenpå var der så sovesale. Svalegang. Og en lille træt dreng. Lidt stolt, det må jeg nok sige, at det er lykkedes mig at skabe sådan et projekt her, som har engageret så mange danskere, og som har hjulpet så mange tanzanianere.
det er jeg lidt stolt af, for jeg synes, det har været en meget spændende rejse at være med på. Og jeg glæder mig over at være sammen med engagerede danskere, som er med i projektet. Både tidligere volontører og vores sponsorer og vores nuværende bestyrelse. Det varmer lidt. Hvorfor man skal vælge at støtte Tansibarn i stedet for at støtte andre foreninger. Det skal man, fordi vi er en lille frivillig privat organisation, der har formået virkelig at sætte noget epokegørende, kan jeg tillade mig at sige, i værk i Tanzania, hvor vi hjælper mange hundrede unge mennesker til at få en bedre tilværelse med minimale udgifter. Vi har nogle ganske få udgifter til administration herhjemme, men vi arbejder alle sammen frivilligt, og vi får sponsoreret vores portoudgifter osv. Så det er stort set alle vores penge går direkte til at arbejde i Tanzania.